Hej alle sammen og velkommen til min video. I dag vil jeg gerne vise jer, hvordan man, hvordan man laver et logo, ligesom et det der clean cut, eller sådan metal-agtig ting. Okay. Første trin er, at du vil downloade et program, der hedder GIMP, på hjemmesiden www.org eller .gimp.org. Ja. Første trin, efter du har downloadet den og alt det der, og så gjort alt det der, så går du på fil, så går du på ny, og det her, for at lave det her logo, skal du trykke på 800, og bredde 800, og højde 800. Efter du har fået begge de to dele, tager du lige, og så får du sådan en rund cirkel. Her skal du ikke tegne noget, men du skal trykke på den her cirkel. Første ting du gør er faktisk, at du trykker på en cirkel og trykker op i hjørnet og så ind til det andet hjørne, så får du den her. Og hvad du gør nu er, at du trykker på den her grå, som hedder D4, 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 og en anden grå, som hedder F4, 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 hvis jeg har brug for den samme farve som mig. Næste ting du gør er, at du tager den her blendefarve, blandingsværktøj, udfylde, ja. Så går du sådan her, så streger du den her ned til, og så blander den, så det ligner sådan en metalbaggrund. Næste trin er, du laver endnu en cirkel, men bare mindre, bare lidt mindre, og du kan sagtens gøre det, fordi du er ligesom ikke retarderet. Jeg er ret sikker på, at du kan gøre det her. I believe in you. Nej. Men ellers så gør det her. Og så retter du den helt til. Jeg ved godt, jeg lige sagde det mange gange, men så retter du det helt til, så det bliver sådan næsten, som du gerne vil have det. Det er lige meget, hvordan du gør det, men bare sådan, den er cirka sådan her. Næste ting du gør, du går ind i farver. Jeg bruger brun. Så tager jeg en brun, som hedder 806262. Og en brun, som hedder 856868. Nu blander jeg de her to farver sammen, eller jeg bruger blandingsværktøjet, og bum, så har vi sådan en helt brun en. Sidste trin er, du tager en sidste cirkel. Det her, det er ikke tricky. Ej, det er ikke så svært faktisk. Du gør den bare, som du gerne vil have den. Men det er bedst, hvis du bare gør det sådan her. Sådan, gør det som en cirkelagtig. Efter det, så har du næsten cirklen. Jeg retter den lige til her til sidst. Og så sådan der. Sidste trin er, næste sidste trin er, du tager de samme grå farver som før. Dem har du sikkert liggende lige før herhen, og så blander du den tilbage her. Og det er vigtigt, at du gør det her, fordi det er metalfarve for at til at ligne et metalskilt. Okay, sådan der. Nu ligner det meget et metalskilt. Næste trin er, for at lave mit skilt, det jeg har lavet. Du tager den her skrift, eller du tager skriftværktøjet, tekstværktøjet, og laver sådan en her. Næste trin du gør, er, at du faktisk dobbeltklikker det, for at se hvilken skrift du har. Så trykker du på M, så er du efter en eller anden skrift du gerne vil have. Jeg tror i min var her, Magneto Bold Semi Expand, Magneto Bold Semi Expand. Bare skriv MA, og så kommer den op som den første. Okay, så skriver du, hvis det er mig, så du skriver bare, hvad dit halløjse hedder, din kanal, ikke en halløjse, hvad dit skilt hedder. Og så skriver du det. Min hedder jo Nu tænker du sikkert, det er jo lidt for stort, så trækker du den bare herhen, og så ved mig så står der jo I make vlogs for you. Det er det mit skilt hedder. Gå der bin hernede faktisk.
Okay. Jeg håber I forstår det. Hvis I ikke forstår det, så bare skriv det i kommentarerne, hvis I nogensinde har brug for det. Nu står det selvfølgelig i den skrift, som du ikke behøves. Den skrift, der behøves, er den brun, eller den farve, du bruger bagved, for det får du til at se sådan nice ud. Det var det, jeg har gjort. Og så kan du skrive for eksempel nedenunder, hvad det står for, sådan for en lille mindre tekst jo selvfølgelig. Ej, det er ikke så meget, du kan se. Jeg måske tage den op til 20. Det kan man godt se. Nu skifter vi bare lige farve til den der brun. Sådan der. Så skriver du selvfølgelig, hvad det står for. Det der skal du bare lige glemme. Det kommer jeg til at trykke på. Så skriver du selvfølgelig, hvad det hedder, hvad den kanal hedder. Eller hvad det står for. Og jeg mener jo I make vlogs for you. Ej, det skulle være lidt større der. Sådan der. Sidste skilt er, at du kan skrive sådan noget som subscribe, kommenter, og så like. Og så kan du lave sådan nogle. Og så kan du jo selvfølgelig understrege det hele, og så skrive med den brune tekst du havde, og så voila. Så har du din fine YouTube kanal logo, som er mega nice. Det er sådan jeg lavede min skrift var faktisk større, så min var måske 30 omkring. Min var omkring 30, altså jeg tror måske 40, måske er fint nok, ja. Ej, det er lidt for meget. 30? Ja, det er fint. Og så sådan der, og så sådan der. Og så er du færdig med at lave dit logo, så det var det. Så gemmer du bare herop på, nej, før du gemmer, jo, først gemmer du. Nej, det kan du faktisk ikke gøre. Eller jo, det kan du godt, men det virker ikke lige, fordi det lader dig ikke uploade det. Først skal du export, og så skal det være en PNG-fil. Eller en JP et eller andet fil, før at du kan uploade det. En PNG-fil eller sådan noget. Og så det er du nødt til, ellers kan den ikke uploade det. Nu navngiver du den som tutorial. Nej, logo guide. Ups, det kom jeg. Guide, logo guide, logo guide, billede. Så eksporterer du den som det. Ja. Så eksporterer du den bare som PNG-fil, og så eksporterer den det her, og så skal du bare lige lukke færdig, og så der er den. Nu er den inde på en af dine filer, eller sådan noget. Nu, det var min lille tutorial, som jeg gerne vil vise jer, og det var alt for i dag. Vi ses. Det her, det var I Make Vlogs for You. Men det var vel for i dag. Vi ses. Det her, det var I Make Vlogs for You. Jeg ved godt, måske har jeg sagt 2 gange eller sådan noget, men who cares. Vi ses. Håber I havde en god morgen, aften eller eftermiddag. Håber I kommer til at se mine videoer. Subscribe, like og kommenter på min video. Vi ses.